altså lige bare, hvad skal ses. Nymorgen, ny avis. Lækkert, lækkert. Jyllandsposten. Kina og Japan optrapper konflikten. Lækkert nok. Morgen. Work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard. Work, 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 work. Diamonds all in my brain, nigga. Gold watches, gold chain, nigga. 100,000 champagne, nigga. Yeah, my money insane, nigga. Yeah, I'm making it rain, nigga. But I was just on a plane, nigga. Buying gear, flying here. Fuck what you heard, it's my time of year. For helvede, jeg gider ikke arbejde i det lortehus mere. Jeg gider ikke arbejde over. Jeg vil hjem til lillemor. Kraftedeme. Helvede. Klokken den er 20 minutter i 6. Pisse os. Jeg tror lige, jeg ringer hjem til Niels og hører, hvad han skal til aftensmad. Og lillemor igen. Hej. Lækkert. Jo, jeg er hjemme omkring 7-tiden. Jo, ja, du kan bare lade mad til der. Jeg sidder oppe på kontoret og arbejder. Ja. Jamen, jeg er hjemme 7-tiden. Vi ses, skat. Hej. For helvede, klokken er blevet mange. Hej lillemor, det er Niels. Og jeg sidder på kontoret, og jeg kan desværre ikke nå hjem til klokken 7 og spise. Jeg er rigtig ked af det. Og har du købt pizza? Det lyder lækkert. Men jeg kan desværre ikke nå det, lillemor. Det er jeg ked af. Jeg har simpelthen overarbejde. Ja. Hej. For helvede, han kommer aldrig hjem til tiden. Fandme det. Jeg er træt af det der. Som er så dejlig pizza for selv.